to say, okay. Well, they are in some demon prison. Han nogen, der vil være hernede, og der er nogen, der vil være herovre. Hvad tænker du om den plads, de har? Jeg tænker, den er rigtig god. En teenagergris. En teenagergris. Hvordan med pladsen nu? Lidt mere sådan dårligere. Kunne du godt tænke dig at være en teenagergris og bo derinde? Nej. Værsgo. Jeg synes, at forskellen er, at den her boksen er lidt større. Jeg tænker, at den er rigtig sjov at bo i, og man kan godt løbe rundt i den sådan rigtig meget. Skal vi prøve med teenagergrisen så? Mm-hmm. Jeg har aldrig prøvet det her før, men det er lidt sjovt. Nu har de fik mig. Den her babygris kommer lige ud. Værsgo. Her kommer der sådan noget halm, og her er der sådan noget mad. Og dem her babygris, de må godt have lang afstand. Sådan der. Hvis det nu var dig, der var en gris, hvor ville du så helst bo? I den der. Der får man mest plads. Hvorfor er det vigtigt med plads? Ja, fordi at det klemmer ikke så meget, og det er dejligt og behageligt. Sådan der ikke er 100 mennesker, der nu skal sove i min seng. Ja. Ej, det så bliver jeg godt nok klemt. Hvis det er mig, der skal sidde i midten.